Ej, hvor er det skønt. Lige på spidsen af Danmark. Det er bare live. Lige på grenen. Nej, hvor er det en fantastisk udsigt. Det er helt vanvittigt. Hold op med det der. Hvor er så irriterende barn. Det er helt vanvittigt. Jeg ved ikke, hvem det lige er, du slægter på. Hej, hej, guys. Lav det. Okay, nu skal du lige... Det er min danseshow. Jeg må se lidt dansk. Oh. Ej, jeg er også blevet våd. Mega våd.